Okay. Nu har vi del med 5 i eksponentiel vækst. Vi har fået opsat en graf, som vi så har forklaret på hjemmesiden, men for lige at forstå den graf, vi har sat, og den måde at finde frem til det resultat på, med de former, vi har brugt, og de resultater, og de tal, vi har brugt, vil vi bare lige forklare det her. Opgaven lyder, altså man skal bestemme det beløb, der er blevet indsat på kontoen i første omgang. Vi har et slutbeløb, der hedder 16.573,41. 593,71. Og det er K. Det er bare lige med K. K er lige med slutværdien. Så det vi skal finde ud af, altså, det er det, der hedder K0, som er startværdi. Men for at finde ud af det, skal vi også have den procentlige antal stigning, som var 2,04. Og det er så det sidste tal, vi skal bruge, det er den tid, som jeg har brugt, som kaldes N, altså perioden, og den var så 5 år. Så har vi en formel, der hedder K0 lige med K divideret med 1 gange R, som er en procentlig stigning. Altså nu skal vi huske, at vi skal have det ned, så den kommer til at hedde 0,0204. Så 1 gang det finder vi så ud af, at, og den skal lige huske, at det her det skal sættes i parentes selvfølgelig, fordi at vi skal gange det med det antal tid, altså n, som så er 5 år. Og det er så her, man så finder ud af, ved at dividere det, og så sætte det op i potensen gange 5, at startværdien så kommer til at blive 15.000. Så opgave B skal vi finde den procentvise stigning. Vi har fået nogle nye resultater, der viser, at den her kunde slutter sit beløb i den her bank med 16.593,71. Derefter flytter han det over til en anden bank, som står i 4 år, hvor det så slutter med 18.749. Det vil sige, at vores N er 4 nu. For at finde R, som er en procentvise stigning, har vi en formel, der hedder slutværdien divideret med startværdien. Så kan man sætte det op i 1, og så n, altså vores tid, og så minus det hele med 1 til sidst. Det vil jeg så prøve at gøre her. Det er kommer til at R lige med, det er så 18.749 divideret med 16.593,71. Jeg skal selvfølgelig sætte til en parentes, når vi skal det her. Det vil sige, at det kommer til at tage 1 divideret med det, der så er 4, som er vores n, 4, og så det hele med 1. Det er så vores formel med de rigtige tal her. Det vil sige, at det her, den giver 0,031. Så skal vi selvfølgelig gange med 100 for at få det i procent. Det vil sige, at vi flytter komma i 2 tal til højre, og slutter af med at blive 3,1. Okay. Opgave 2 i eksponentielle regninger lyder: udviklingen i antallet af indbyggere i Afrikas største by, Lagos, kan med tilnærmelse beskrives med den her formel, der hedder y lige med, det er lige med 1, lige med 10,5 gange 1,044x, hvor at y det er det er antallet af indbyggere mål i millioner, og x er antallet år efter
hvorefter de her 95. Det vil sige, at vi har et starttal, der hedder 1995. Opgaven lyder så, at vi skal finde ud af, hvor mange indbyggere der er med den her stigning i 2009. Og det er altså for at få et tal, det vil sige, at det bliver 14 år senere, hvis vi dividerer minus 2009 med 1995. Det vil sige, at den kommer til at hedde y lige med 10,5 gange 1,044 i 14. Det giver så, hvis vi bare fortsætter på den, y lige med 10,5 gange, og kommer en hel decimaler, 1,827 287. Det er så det, vi har gjort, når vi har opløftet det så i vores potens. Det vil sige, hvis vi ganger de to sammen, så bliver y lige med 19. Den er 19,18. Så skal vi så finde den her fordoblingstid i Lagos. Altså hvornår at starttallet her så er blevet fordoblet. Og der har vi en formel, der hedder log parentes 2 divideret med log parentes a, hvor a er vores procentlige stigning, eller vores stigning per år, efter her. Det vil sige, at den kommer til at hedde, hvis vi bare fjerner vores a og skriver 1,0. Det er løgn her. 1,04. Giver det et resultat, der hedder 16,1. Det vil sige, at 16,1 år efter med den her antal stigning af årene frem til 2009, vil der være en fordobling af antallet. Det vil sige, at vores opgave B så lyder, at vi skal fortælle, hvad tallet 10,5 og 1,4 gør, eller 1,044. Og 10,5 er indbyggerantallet i 1995, og 1,044 er det her gennemsnitlige tilvækst til 2009 op til, altså som jeg regner ud her. Og derfor kan vi se den ind i log. Vi fandt en sidste opgave på EMU, som var vores 4 opgave her. Der får vi at vide, at funktionen er f parentes x lige med 4 gange 5 i x'en. Derefter er der også opsat en tabel, der hedder x her og f og x her. De tal, vi har brugt, er 0, 1 og 2. Første tal, vi får at vide, er 4, og det næste tal, vi får at vide, er 20. Det opgaven også ud på, at vi får at vide, at vi skal færdiggøre den her tabel. Det vil sige, at hvis vi fjerner det her, fjerner vores x, og så i stedet for indsætter 2, så kan vi jo ud fra, hvis man regner det ud, 4 gange 5 er 20 gange 2, det er så lige med 40. Det vil sige, at her gør det 40. Og egentlig kan man jo bare bruge den her. Det kan også være lige meget, om der står 8 eller noget tilfældigt her. Hvis vi bare sætter den ind og siger, at det er lige med 8 i stedet for.
Altså for eksempel det her, så giver det 160. Eller 160. Altså den her formel kan egentlig udregne alt, når vi har de to stamtal til at finde ud af det. Okay. Næste opgave, vi skal lave, har vi i perioden 1988 til 1999 steg medlemstallet i Danmarks Cykelunion, som så bliver kaldt DCU, med en god tilnærmelse på 12% om året, eller 12,4% om året. I 1998 var det DCU's medlemstal på 5.388. Nej, på 89. På 89. Så første opgave lyder, at man skal opskrive en model, der beskriver den her udvikling frem efter fra årene i 1989. Den udvikling kan vi så bruge den samme graf, som vi brugte før, som kommer til at hedde f, x, lige med 5.389, og så gange, som jeg siger i starten med, at tilvæksten per år, eller fremefter, er cirka på 12,4% årligt. Så det vil sige, at det skal vi så dele der med 100, så det bliver gange med 1,124. Og så for at få den her procentvis stigning om året, skal vi se dx. Så næste opgave hedder, at vi skal bestemme medlemstallet i 2006 ifølge den her model. Så bare for at gøre det helt simpelt at bruge vores samme tal, så kan vi sige for 2006, eller fra 1988 til 2006, er der 18 år. Det vil sige, at vi sætter det her op i 18. Og det er så det, der giver 44.187 medlemmer i 2006. Vi har så fået besked på, at vi skal så kommentere til den her model, hvor vi prøver at sætte det ud med, at den stiger med de 12% årligt, og medlemstal, der starter det. Vi får så andre. Ja, vi får så nemlig også en oplysning med, at i 2006 var der, så i stedet for de 44.188 var der kun 19.046. Så opgaven lyder så, at vi skal kommentere på, hvorfor at vores regnemåde her er forkert i forhold til det her. Og efter noget tid lægger vi jo mærke til, at den her stigning på 12,4% årligt jo ikke er den samme antal stigning, som der sker. Måske det er den stigning, der sker fra 1988 til 1999, men det er jo ikke den, der så sker fra 1999 til 2006. Så derfor vil der jo være et dyk, når det ikke er en lineær funktion, eller ikke en lineær funktion, men en eksponentiel funktion, når det ikke er samme antal procentvis stigning, vi har, selvom at det var de første 10 år. Og det er derfor, at man ikke altid kan regne med de her modeller, som der bliver brugt.